is tedious. Oh, der er en, der løber herind. Jeg har smoke, hvis der er, dreng. Pas på, jeg er der, ikke? Ja, der er flere. Han har cheese og det. Prøv at være lidt tålmodig, fordi jeg pusher ind her. Skal jeg ulti ham? Eller hvad? Okay, det skulle jeg gøre. Jeg skal lige... Jeg kan ikke hoppe! Nej! Det var lort, det der. Hvad fanden lavede vi? Det var da ikke sagt tålmodighed, så... Nej, jo, det er nemt det. Det var rigtig godt. Åh, oh, det var kun én gang. Kan vi gøre noget? Åh. Luksus, dreng, mand. Ej, men jeg dør, mand. Jeg kan ikke slukke mit arm lidt. Kom nu. Kom nu. Løb nu ud. Jeg rigger jer hernede, tror jeg. Runen bliver lige taget. Lindvis. Her er noget sted. Hvad laver du, Christian? Sorser. Jeg tænker mere på Aya til mig. Det ved jeg godt. Skal jeg lave dust, dreng? Det er bare noget nice, hvis jeg... Ja, det er så godt at have. Hæppet, fordi de har... Skal jeg bruge det her, eller hvad? Fuck, hvor syg, mand! Hvad skal vi? Lud og blåstår, mand. Ja. Jeg er død. Hvad er han? Hvad er han?